Linda, din film One Shot siger jo allerede i titlen, hvad det er, der er noget helt særligt ved den film, nemlig at den er lavet i en uafbrudt optagelse i over 70 minutter. Det må jo være fantastisk vanskeligt at gøre sådan noget. Meget interessant, at man kan gøre det, men også meget vanskeligt. Hvorfor har du gjort det? Altså, jeg har gjort det ud fra en blanding af nogle økonomiske omstændigheder, men også i høj grad en sammenkobling med den historie, jeg vil fortælle. Altså, formen har sådan set været afledt af den historie, jeg vil fortælle. Netop en datter, der ankommer til et sted for at have et opgør med sin mor. Og så kunne jeg godt tænke mig at følge hendes psykologi, den der opgørspsykologi i real time. Og derfor opstod den idé med, at jeg lavede det i one shot. Hvordan er det en økonomisk faktor, der kan spille ind i sådan noget? Er det billigere? Det er jo ekstremt meget billigere, fordi at, du laver jo en hel spillefilm på halvanden time, når man først har øvet det. Og, altså, i vores tilfælde så havde vi 4 ugers øvetid med spillerne i København før, og vi havde en tur ned til Møen, hvor vi så huset, før vi gik i gang med at øve med spillerne. Og så fik de som opgave at lave en grundplan over det hus, vi skulle optage i. Så på den måde lærte de rummene og geografien at kende. Og den grundplan tog vi med hjem til København, og så øvede vi scenerne fiktivt. Og efter 4 uger tog vi så ned til Møn, og der opholdt vi os i 5 dage. Og de 2 første dage, det var bare generelt prøver og øvninger i rum og dele instruktioner og alt sådan noget. Og så var der den egentlig store generalprøve med kost og mask, som det hedder, hvor vi lavede 2 optagelser om onsdagen, og så ellers torsdag morgen kl. 4, hvor vi var klar til optagelse. Og der optog vi kl. 4 om morgenen og kl. 4 om eftermiddagen. Så tjekkede man jo optagelsen imellem og ændrede i forhold til, om man synes, man var glad for det. Det samme gjorde vi fredag, og det endte med, at vi valgte den anden optagelse. Men så I havde i alt, hvor mange versioner af filmen? 4. 4 versioner af filmen at vælge imellem. Og var der små forskelle, eller var der markante forskelle på dem? Der var markante forskelle. Der var 10 minutters forskel tid på fra den ene til den anden. Altså, det var så var det jo et spørgsmål om at justere tempoet, altså, fordi så kom det måske til at trække lidt for meget af de forskellige scener og sådan, ikke? Altså, men jeg vil sige noget, som jeg overhovedet ikke havde overvejet, før jeg tog afsted som et problem. Det var faktisk det, der viste sig, at når det havde lykkedes eksperimentet, så var det faktisk, fordi vejret var med os. Og vejret på den måde, man kan sige, det er jo lige meget, hvordan vejret er, når man ikke skal klippe og sådan noget, der ikke er kontinuitet i klippen, skal være kontinuitet i klippning. Men hvis det blæste, som det gjorde på nogle af optagelserne, så drønede skyerne jo hen over himlen, og det vil sige sol og skygge hele tiden, og det vil sige, at man skulle blænde op og ned og op og ned, og det var simpelthen mere, end hvad en fotograf kunne klare, og det samtidig så godt ud. Så det ville have været et kæmpe handicap. Så jeg vil sige, at der er nogen, der har holdt hånden over os, fordi den optagelse, vi bruger, der er ikke en vind, der rører sig. Og det gør faktisk, at det virker som en scene, altså som et filmsæt, vi er på. Og der er ingen andre, der forstyrrer os. Og på de andre optagelser, der klaprede der døre, og der var vind, og der på lyden og alt mellem himmel og jord. Hvis det nu også havde været øsende regn, så ville det jo ikke, at man ikke kunne have et mor-datter opgør i øsende regn, men det ville jo blive en helt anden film. Men det var ting, I havde sådan regnet med at tage det sådan mere eller mindre, som det kom. For jeg går ud fra, at I havde de relativt få dage til at lave det, og kunne ikke lave det på noget. På nogen anden måde, vel? Nej, vi havde kun de dage, og vi havde slet ikke penge til andet, og folk skulle også videre lige bagefter, så der var kun de 5 dage. Hvis det ikke lykkedes på de 5 dage, så var projektet mislykkedes, ikke? Men jeg havde bare tænkt, okay, hvis det bliver regnvejr, så bliver det selvfølgelig lidt mere besværligt, men så må vi arbejde med det, ikke? Men jeg tror, hvis vi ikke havde været så heldige med vejret, så tror jeg ikke, at vi kunne gennemføre det på den måde, som det i hvert fald er blevet nu, hvor folk gider se på det, ikke? Nu siger du det med, at du synes, at selve den idé med at holde det i et shot også passer til selve historien, fordi vi får den intensitet, der ligger i, at en film, der spiller lidt over en time, jamen den fortæller om en tid, som er lidt over en time. Det er de 74 minutter, den fortæller om, som den selv varer. Og det er selvfølgelig en sjov pointe, men man kunne strengt taget godt have lavet, og man kender jo også til film, jeg kan nævne
Sheriffen, ikke? Den High Noon Cinemans berømte western, den foregår jo cirka også på 100 minutter, men den er bestemt ikke i et shot. Det er bare det, at man i selve den præsentation af fortællingen, så er vi inde i det her tidsrum fra klokken 11 om formiddagen, og klokken 12 kommer banditterne, og klokken halv et er de forhåbentlig blevet ordnet der på hovedgaden. Ikke? Mm. Så derfor mener jeg, at du kunne godt have fortalt den historie meget intenst, hvor du havde givet dig lov til at fortælle om halvanden time af din mor datters historie, fortalt om, hvad det er, der sker der, men brugt klipningen. Er der ikke så også et problem i, at selvom det her er sjovt og spændende at lave det eksperiment, er det ikke også på en eller anden måde en hemsko, at man ligesom siger, åh ja, nu kan vi ikke, og vi skal hele tiden være et eller andet sted, og nu skal hun gå ud, for i mellemtiden skal han ligesom sørge for, og sådan og sådan. Er det ikke en masse logistiske problemer, som i virkeligheden ikke har noget med fortællekunsten at gøre? Altså, det synes jeg ikke. Jeg synes faktisk, vi har genopfundet filmsproget, altså for at sige det mildt, med den form i forhold til, hvad man har set de sidste 10 år i dansk film. Altså, fordi man er jo gået, i og med at det digitale kamera kom til verden og blev en virkelighed for instruktørerne, så har man jo optaget ekstremt meget materiale. Det vil sige, at man har siddet i klippebordet og lavet mange af de sidste senere spillefilm. Og det vil sige en meget intens klipning, meget stor grad af manipulation i klipningen, hvor man klipper til highlights, spillerne præsterer. Og der synes jeg, at jeg havde en kæmpe lyst til at komme tilbage til håndværket, præsentere spillerne for en figur, de skulle være i, en mise-en-scène, de skulle holde, og samtidig også arbejde fotografisk sammen med fotografen, med forgrund, mellemgrund og baggrund, hvad vi udnytter i ekstrem høj grad, netop på grund, altså det indarbejde i det der, men nu bliver vi på hende, og så løber den anden, det, altså så sker der noget, vi kun ser ud af et vindue og sådan noget. Det synes jeg personligt er noget af den største oplevelse for mig som instruktør, at hvor godt det fungerer at have de der ting, der sker i forgrund, noget, der sker i baggrund. Som vi på den måde, vi har lavet film i mange år, ikke, det har ikke været særlig oplagt at tænke filmisk, fordi at det er jo blevet meget sådan plotorienteret, meget fortælle konkret, og historien skal sparkes videre. Så dels kan man sige, at det har været økonomisk men det, at gøre det på den måde, men det har så sandelig også været en kæmpe gevinst for os, der har været med til det rent fagligt. Ja, du har selvfølgelig sparet udgifterne til klipperen, det må man selvfølgelig medgive. Men man kan også sige, at det, du gør, er jo interessant, fordi hvis man ligesom ser klipningen som en proces, som vælger og på en eller anden måde selvfølgelig manipulerer, ikke? Det her er jo ikke en virkelighed, så kan man sige, at du kommer tilbage til de basale ting. Ja, men du laver jo også en manipulation, som er den, at du ikke kan klippe, og derfor skal du netop sørge for, at din fortælling ligesom bliver til gode set, og så skal du sørge for, at hun er i baggrunden, og hun går derhen, og samtidig, du har en hel masse ting, en hel masse underregninger, du også skal få til at stemme, så man kan sige, det hyr klipperen har, det har du flyttet ind og udfører samtidig med hele din tilrettelæggelse af situationen. Er der ikke noget jo. Om det? Jo, fuldstændig. Altså, det er jo klippet, kan man sige, i kameraet på den måde, at hvor vi vælger, hvad det er, vi vil have. Altså, vi flytter jo kameraet 36 gange eller sådan noget på den location. Det vil sige, der er faktisk reelt 36 scener, kan man sige. Ikke? Men altså, det er jo det, der har været sjovt i, at man selv skriver historien. Og når du sidder og skriver filmmanuskriptet, så sidder man jo og spiller alle de der scener, så går man derhen, så siger man jo replikker, eller sådan arbejder jeg i hvert fald. Jeg spiller det jo hele igennem inde i mit hoved, ikke? Og det har været sjovt at kunne kopiere det, jeg har set i forhold til papiret, også på location og ligesom sende det afsted, ikke? Og så er det jo skuespilleren selv, der driver hele vejen igennem filmen, ikke? Og det vil jeg også gerne spørge om, det må være spændende for skuespillerne på den måde, at det her jo virkelig meget mere ligner teater, hvor man også er en skuespiller, der er sat ind på scenen, og så kører den måske i 30 minutter, hvor man skal være i den rolle, og der er ikke nogen hjælp. Man kan ikke sådan ligesom sige, åh nej, det vil jeg godt lige tage om igen. Det, der kører kontinuiteten, og det er jo virkelig en teatersituation, du flytter ind i filmen på en meget overvældende måde, kan man sige, ikke, hvor man skal være i hele dramaet, og ikke, man har ikke nogen vej ud af det i de 70 minutter, hvor det foregår. Hvad synes skuespillerne om det? Jamen, de var fuldstændig vilde med det. Altså, vi havde en optur, alle os, der var dernede de 5 dage. Vi var euforiske. Altså, vi fik jo
hver på vores front er lov til at folde os helt ud. Fotografen, altså yder jo det ypperste, fotografassistenten det samme, altså det er jo totalt umuligt at holde fokus i så lang tid, ikke? Det gjorde han rent faktisk, ikke? Og det samme med lydmanden, ikke? De var de tre, der løb rundt sammen med spillerne. Jeg sad i et andet rum og var kun med på lyden, så jeg gav det jo fra mig. Og det var også en stor oplevelse for mig som instruktør at kunne overgive ansvaret på baggrund af de samtaler og prøver og alting, vi har haft. Og så løb de simpelthen selv filmet hjem, mens jeg sad i et rum og kiggede ud over marken og tænkte, okay, vi har en film. Når jeg siger tak, så er der en film. Altså, det var jo en utrolig oplevelse. Faktisk var det jo ligesom det ultimative instruktørjob, fordi sådan er det jo at være instruktør. Man skal jo faktisk ikke gøre noget. Det er jo alle andre mennesker, der gør arbejdet. Man skal have idéerne, man skal have tanker, man skal konceptuere. Og det var sådan, kan man sige, højeste potens, jeg oplevede det med den her film. Men du var ikke engang altså fysisk til stede i samme rum. Du sad et andet sted. Så du var i virkeligheden sådan, hvor herre, der bare kiggede på, hvordan Adam og Eva plus en til opførte sig. Ja, jeg gik jo ind og superinstruerede imellem optagelserne, for når vi havde set hele filmen, ikke? Så lavede jeg jo noter hele vejen igennem. Det og det, det skal vi ændre sådan. Og jeg ændrede også scener undervejs fra første til anden og tog noget væk. Og, altså netop for at flytte en scene, hvis det var for langt forløb inde i stuen for eksempel, så flyttede jeg en af scenerne ud til noget vasketøj, tænkte, fordi så kommer der en rytme. Altså jeg ligesom orkestrerede imellem optagelserne, ikke? Ja. Men fordi skuespillerne var så dybt inde i stoffet og så intelligente, de er jo vanvittigt dygtige, de tre spillere, som har lavet det her, altså så klarede de, og de havde jo ansvaret for filmen, og de gennemførte det. Linda, hvis vi nu vender os til det, filmen handler om, som du har nævnt, ikke, denne datter, der opsøger mor, og endda bevæbnet med en pistol for endelig at få sandheden at vide om, hvem hendes far er. Det der mor-datter-ting, jamen det har du egentlig altid kredset om. Ikke? Din afgangsfilm på Filmskolen i lige linje er sådan en mor-datter-historie, og det fortsatte du med i de to næste spillefilm, du lavede, Ballerup Boulevard og Lykken er en underlig fisk. Det er sådan et, ja, det er selvfølgelig klart et tema, som må sige kvinder noget særligt, ligesom fædre og sønner vil også er et uopslideligt tema, ikke mindst for fædrene og sønnerne. Hvad er det, du søger i at fortælle den her sådan lidt grumme, sådan forpinte historie om et mor-datter-forhold, som man kan sige bestemt ligesom har haft sine dramatiske problemer? Men jeg tror, at det, jeg hele tiden søger, det er at fortælle den historie til de voksne mennesker, at børn er nogen, man skal tage ansvar for. Det er sådan, tror jeg, det er den historie, jeg fortæller igen og igen med forskellige farver på paletten. Og det synes jeg måske er det vigtigste her i livet, det er at tage sig af sit afkom. Og der er alt for mange børn, der ikke bliver taget sig af. Og så vil jeg vise de der grumme historier. Der håber jeg på, at folk får øjnene for, at hold da op, jeg har også lyst til at være forældre, eller jeg har også lyst til at tage mig af andre end mig selv. Altså at lære at flytte behovet bort fra sig selv og over på sit medmennesker. Det er sådan set, kan man sige, det her hele tiden laver fortællinger om. For egentlig er jo yngelplejeinstinktet, ja, kan man sige, gudskelov er det et instinkt. Ikke? Det er noget langt de fleste mennesker, ikke mindst langt de fleste kvinder, føler selvfølgelig alligevel, at det er indlysende, at det er en hovedopgave,